Upsan. Tid til tips på værkstedet. I kender rutinen. Jeg har en Survivor, og den hænger lidt med den ene bærearm. Det er mig, der er ude og køre lidt for vildt. Og jeg har så ødelagt den her holder, som bærearm sidder i. Så jeg vil vise, hvordan man skifter. Det er ikke så vanskeligt, selvom den holderen sidder langt inde i bilen, så er det altså ret lige til. Man kan lige se hernede, den har rykket bærearm ud af den, og det sker altså, hvis man lader den ned på bagehjulet sådan, eller som bakker ind i noget, så kan den lige rykke bærearmen ud. Hernede sidder trækaksen lidt løs, så den skal jeg lige have gemt. Reserven er faktisk ikke på vores hjemmeside lige nu, men vi kan selvfølgelig hjælpe, hvis I skulle være uheldige at knække den. Send mig en mail, så skal jeg hjælpe jer med at få fat i den rigtige reservedel. Nu vil jeg vise, hvordan man lige skifter den. Først så skal jeg have skruet motoren af, så skal jeg have fat i min stjerneskruetrækker. Så sidder der 4 skruer her på forsiden og på bagsiden af motoren. Der, og der, og der, og der, som jeg skal skrue af. Og jeg skal lige være lidt forsigtig med skruerne, for alle de skruer, jeg skruer ud her, de er ikke lige lange alle sammen. De 4 skruer her med motoren, de er faktisk lige lange, men så skal jeg herhen foran på motorholderen, og så lige tage de 2 skruer, som sidder lige foran på motorholderen. Jeg kommer, skal vi kalde det der, og hernede i midten, den sidder med 3 skruer, de er forfærdeligt lange. I hvert fald de bagerste her. Sådan der, og den sidste helt henne foran, den er ganske kort, så læg lige mærke til, hvordan I lægger skruerne, så vi får dem sat rigtigt på plads igen. Nu har jeg gearkopperet og motorskruerne af, så kan jeg lige vippe motoren om, sådan der. Så kan I komme lidt tættere på. Så skal jeg lige have monteret eller afmonteret den her del, som er knækket. Den sidder faktisk hernede og også holder spurgearet, så jeg skal lige have løsnet. Sidemotoren, den sidder med 4 skruer hernede. Den sidder de 4 skruer her. Dem løsner jeg bare. Når jeg har løsnet dem, så kan jeg egentlig pille tårnet sådan lidt til side. Ej, det er næsten nemmere, hvis jeg lige tager dem helt af. Så kan jeg lige løsne de 2 skruer, der sidder toppen og støtter mig heroppe. Sådan der. Så skal jeg have den sidste af den her bærearm af. Og jeg ved ikke, om man sådan kan se, at bærearmen den sidder i sådan en pind. Og den her pind, den sidder egentlig bare presset ind. Så hvis man tager ved i den her løse ind, så kan man bare lige hive den ud. Og i den anden bærearm herinde, som sidder fast, der kan man lige tage en lille skruetrækker, man stikker ind i hullet her bagved bærearmen og lige trykker til, så kan man få yderste pinden her fri. Og så kan man tage med en spidstang lige hive pinden ud, og så kan man vippe den anden bærearm op. Sådan der. Så mangler de 2 sidste skruer for at kunne løsne hele gearkopperet. 4 sidste skruer for at kunne løsne hele gearkopperet. De 2 sidder bagude her. Og læg gerne lige mærke til, hvordan skruerne, hvor lange de er, så vi ikke forventer noget af det her forkert. Og så de samme 2 skruer foran på gearkopperet. Sådan der. Så kan man løfte hele det her gearkopper af, og her kan man også tydeligt se defekten hernede. Nu knækkede det hele. Men det er nok lige meget, at den var død, så jeg skal have skiftet den med den nye del. Så den gamle del lå i skraldespanden. Sådan der. På med den nye del. På med de rigtige skruer de rigtige steder. De 4 skruer, som sidder hernede, de 2 forreste, de 2 bagerste kopper hernede, differentiale gearkopper, de er alle 4 lige lange. Sådan der. På med motoren og de 4 motorskruer, som også alle 4 er lige lange. Så. Så har vi snart den her Survivor samlet igen. På med coveret til spurgearet. Og de 2 rigtig lange skruer på herude i siden.
gearkopperet. Så skal vi have vores bærearm på plads igen, så jeg skal lige have trækakserne forsigtigt klikket ind på plads, sådan der. Så skal jeg den her split stoppe det ind igennem, lige forsigtigt, og trykke pænt på plads. Det kan jeg lige gøre med min spidstang. Sådan der. Og det samme med den anden side. Op. Så mangler vi kun støddæmmertårnet og på med støddæmmerne igen. Så det er de 4 skruer, der sidder hernede. Og til sidst de 2 skruer, som holder støddæmmeren på plads. Så er vi ved at være igennem. Nu har vi fået skiftet den her bærearmsholder / differentiale gears beskytter på driveren. Bop. Klar. I med 4 clips, og så er vi igen klar til at komme ud af race.